Så klokken 3:30. Lad os få uploadet. Der er så 3 videoer på det kort nu. Den er mere end 31. Lidt hak over 31. Så den har været op på 32 her. Så den er til 31. Så klokken er 2:30. Jeg er online i... Nej, det er ikke online, men jeg spiller American Truck Simulator 2:30. Ej, der er for meget chips, sådan en pose på 300 gram, det var så nærmest 1600 kalorier. Jeg skal ikke købe større poser chips end dem lidt under 200 gram. Man skal faktisk bare spise sådan nogle poser chips der på 100, lidt over 100 gram. Så, men lad os bare holde mig til min plan og lave magisterpølser, ris og brun sovs. Lad os bare gøre det. Jeg bruger så over 1000 kalorier mere, end jeg skulle have haft i dag. Hvis man bare skal have ca. 2000 kalorier om dagen, jo. Jeg skal bare købe spise en pose chips der på lidt over 100 gram. Og helt selskab nogen her. Men nu klokken er 2:30. Man er også 31 grader varmt, så det vil der blive ved med at være. Lige indtil solen går ned der. Nu er det kamera her opladt her. Lad os tage det fra. Jeg skal også lige optage lidt med det her. Jeg må lige stille kameraet her, så jeg ikke står og taber det. Taber ledninger og kameraet så. Yes, det er et gammelt Canon-kamera. Det virker jo nu, jo. Lad os lige pakke de ledninger sammen. Jeg skal lige have en elastik og en fryspose. Så jeg tror det batteri på det kamera, det holder ikke så godt strøm mere. Men det er klart, der er en grænse for hvor mange gange man kan. Sådan er det også med elbiler, man kan ikke lade dem op 5000 gange, ja. Og så der er altså en kæmpe skjult udgift for at have sådan en Tesla eller sådan noget, fordi når det her batteri skal skiftes ud, så koster det vist en formue, som nærmest over 100.000 eller så. Nå, det er ligesom et batteri på et elløbehjul, det kan vist kun lades op 500 gange eller så. Også elcykler og sådan noget. Også de der store powerbank til 3-4.000, de kan ikke lades op 1.000 gange. Men 500 gange er også mange. Det er lang tid. Ej, så må der også være med mobiltelefoner. Det er nok derfor. Efter sådan 2 års tid, så er ens batteri på ens mobiltelefon nok ved at være slidt. Så er det været ladt op hver anden dag, så det er jo ladt op 400 gange eller så. Jeg ved ikke, hvad jeg pakker de ledninger. Lad os pakke de ledninger sammen på den måde. Nej, jamen, når jeg nu mister sådan nogle oplader her, så kan jeg ikke oplade kameraet og sådan noget mere. Også hvis der faktisk jeg har på sin bærbare computer, så skal man have en ekstra oplader. Så man har en oplader derhjemme, og en man har med, når man rejser. Altså hvis den oplader til den computer, jeg bruger nu på et stykke, jamen så mister man jo strømmen i løbet af et par timer, så har jeg ikke nogen computer. Så virker kameraet også her. Jeg skal bare lige åbnes, så måske ikke optage med det nu. Og den er åben her.
32 gigabyte, rigtig godt hukommelseskort. Og der er sådan set hukommelseskort i alle sammen. Lige bortset fra det gamle der. Det her har jeg ikke noget hukommelseskort i, tror jeg. Det sidder vist nede under mig, så lige og tæt af. Nej, det sidder dernede, hukommelseskort, men det her, det virker så heller ikke. Men det virkede 2-3 år siden. Jeg har lavet en kort video, måske 3 år siden. Så det var mit første videokamera. Stop. I 1080p, men det er altså ikke sat også under en lød fejl med farver. Faktisk nok det er det samme som det, hvor vi ser har. Det er sådan nogle rødlige, mærkelige farver der på. Det her det er nok det samme, så jeg vil se altså ikke særlig godt videokamera med. Ikke af de små her. Så det her opdaget, men det her det er mit eneste nok, der kan optage tekst. Tekst fra blade og sådan. Det her kamera bruger jeg ikke. Jeg har bare lige opladt det for sjov skyld. Du kan også oplade... Du kan lige oplade den anden også. Den anden kamera, jeg tror det virker. Den er rart at vide, at de virker. Der sidder sådan en opladningsknap på der. Kom noget lys på, tror bare, jeg skal lade den ligge her. Og det skulle så virke det her. Der er også strøm på det også. Så der er sådan noget sende, tror jeg, fordi det var dødt. Og ved du, jeg orker ikke skære menu og sådan noget. Jeg skal sidde og sætte det der op. Sæt summertime on. Irriterende, så skal jeg sidde op. Skal man sidde og sætte dato af muligt fis. 2022. Første i og det skriver jo om, det er jo så 8. Og det er, lad os bare gøre det. Det er ikke det, jeg sidder lige og spiller nu. Klokken er midt i PM, de bruger jo. Den er så 2. Nej, jeg er ikke amerikaner der. 12:02 PM. 2. Det er også lige meget, jeg bruger ikke på det. Lad os bare gøre det. Det bliver der. Og larm i mit stue 31. Der er larm på det spil der. Der er den godstog med den klok, der står ved der. Det var noget mega irriterende. Jeg så er lukket nu. Så er den sat op, for man kan ikke bare starte, man skal køre sådan en åndssvagt menu igen. Så vil du prøve at optage med det her for sjov. Så det tror jeg, når den dør. Jamen jeg har en masse irriterende lyd nu på det spil der. Klokker, jeg tror bare jeg vil oplukke det nu her.